Minecraft. En farm? Det kan vi godt. Det kan vi da godt. Så hedder jeg over Minecraft hedder jeg M35, og han hedder... Og rigtigt hedder jeg Emil, og han hedder... Godt. Bare for at få det på det rene. Det må du bestemme. Ja, det er længe siden jeg har spillet Minecraft. Så jeg kan huske, det er også derfor, det lægger en lille smule. Wow. Nej, men det har det bare gjort en lille stykke tid. Ja. Det ved jeg ikke. Hvad er det nu, man skal skrive for at se det? Okay. Okay. Nu er det ikke for at være flabet eller noget, men hvordan står man til salg? Jeg sagde salg? Ja, hvordan står man til det? Nå, bal, jeg tror du sagde salg. Sådan. Jeg har lige præcis $0. Jeg bruger salg. Hele vores grund. Okay. Har du ikke noget mad eller sådan noget, vi kan sætte? Hvor meget kan vi få det? For at få det? Eller 100? 30. Men det er mega langt på den siden, jeg har spillet Minecraft. Og vi kommer også til at optage Counter-Strike på et tidspunkt. Joachim skal bare lige i dag ud i Ballerup Center og købe det først. Og ja. I må godt skrive i chat, hvad det næste skal være, vi skal spille. Altså, jeg aner ikke engang, hvad det betyder. Jeg er ikke den største Minecraft-nørd. Men I må gerne skrive, om vi skal spille Factions, Kreativ, Survival. Vi kommer nok ikke til at slutte så hurtigt, som han lige gjorde der. Han skulle bare lige finde ud af noget. Det her vores allerførste video, eller det var vores allerførste video her for lidt siden. Så vi er nok ikke lige så gode. Vi finder en masse ting, vi kan lave og vise jer. Hvad kan vi lave? Det er kedeligt. Hvad kan vi lave? Jeg skal bare tage nogle klodser og bygge et eller andet. Det her er ekstremt kedeligt, Joachim. Det gider de ikke se på. Jeg kommer også til at optage snart, håber jeg. Jeg fatter ikke, hvordan man gør. Kom nu, hvordan gør man det her? Okay, så skal jeg går lige tilbage. Okay, så går jeg ind på Bandicam download start net et eller andet. Er det der?
Er det der Bandicam download start net eller andet? Du sagde, at jeg skulle søge på download Bandicam. Nå. Download, godt nok. Bum. Så er det bare den øverste, ikke? Den der Bandcamp. Nej, det er ikke Bandcamp, det er Bandy. Okay, sådan der. Jeg kommer til at skrive Bandcamp. Og så er det bare den der download Bandicamp, den øverste, eller hvad? Ej, nu kom det igen. Og der. X-Factor. Så der er X-Factor. Sådan. Nu er der noget her. Soft 32 Bandicam og sådan en rød plet-agtig noget, ikke? Er det rigtige sted, jeg er inde? Sikker, men ikke free download, eller hvad? Free down. Hvad skete der? Jeg vil være lidt sur lige nu. Der popper hele tiden reklamer op. Og nu sådan der. Okay, free download. Så jeg trykker, når den lige er færdig med at tænke. Sådan der. Nu trykker jeg. Bum. Er der noget? Jeg kommer ind på det samme igen. Pisse os. Free download. Jeg skal trykke kør. Nu er jeg med. Ja. Ups. Det her er irriterende. Okay. Nu kommer der noget et eller andet. Bandicam download process. Next. Installere. Eller accept. Mit knæ. Det var en lille ting, jeg fik i julegave. Sådan en edderkop-agtig noget, der kan kravle op eller sådan noget slimet edderkop-agtigt ting. Hver gang man rører ved den, så siger den en eller anden mærkelig lyd. Det var fedt. Sådan der. Okay, hvad skal jeg så? Vi klipper bare lidt i den, når vi skal tale og sådan noget, ikke?